det her det er ikke en video, hvor I kommer til at se mit ansigt, heldigvis for jer. Er der sikkert nogen af jer, der tænker? Og der er ikke nogen Tommy, eller nogen Flagstang, aka Osman, eller Peter Vandgaard med i den her video. Det er en unboxing video, hvor der bliver snakket, i stedet for de forrige, hvor der kun har været musik. Og det er fordi, jeg tænker, vi skal kigge nærmere på noget, der er eksploderet helt vildt meget i USA, kommet til England. Og jeg personligt er begyndt at kunne lide det her mere og mere, uden at have kørt det overhovedet. Så jeg tænker, vi har jo bilen her hos RC-klubben, en Team Associated, det er 10, som er køreklar. Man kan også få den som et kit. Med køreklar, der kommer den jo med det hele. Og er der så en bil, man kan bruge til andet end at bare køre 4 sekunder lige ud, og så er det det? Eller hvordan den forledes? Fordi jeg har selv set nogle videoer, hvor det er, folk siger, ud af kassen, så er den rent faktisk sat op til at skulle bashe på gaden, og ikke kunne køre lige ud. Men lad os få åbnet kassen op, og set, hvad der ligger i, eller hvordan den ser ud. Og til det selvfølgelig, så har vi den obligatoriske gave fra Peter Vandgaard, så han er delvis med i den alligevel, som virker helt upåklageligt. Og jeg vil lige være at glemme det vigtigste. Inden vi går i gang med at skære alt det her op, så har jeg jo sådan nogle fløjlshandsker. Bare for at gøre det mere lækker. Så mine tykke hænder kan være i. Det er lækkert. Så nu ser det rigtig eksklusivt ud. Lad os lade som om, vi skal have kassen op igen. Så. Der har vi den i orange. Den findes i grøn også, og så findes den med et eller andet livery, som jeg ikke lige kan huske. Men den her orange farve popper virkelig godt op ud af kassen, som er mit første hånds indtryk. Vi har senderen, der sidder fast her til kassen, og den tænker jeg, at vi skal have skåret op, uden at have ødelagt den. Eller ødelagt vores hænder. Og det her, det er jo en standard sender, der følger med Team Associated biler. Den er også med i Elements biler, i og med Element eget af Team Associated. Så på en Element Enduro, Night Runner og ja, de andre modeller, der får man også den her fjernstyring med, som virker fint faktisk. Er selvfølgelig lavet af plastik, er forholdsvis let. Den skal bruge 4x AA-batterier, som så ikke følger med i den her kasse. Den skal man nemlig selv stå for. Og der har man lidt justeringsmuligheder på dual raten, altså du kan skrue op for styringen, og du kan trimme styringen, det er obligatorisk. Sammen med hastigheden, så hvis den her skal køre sig en 5-årig, så kan den godt gøres. Man skal bare skrue ned for hastigheden, og igen centrere eller trimme throttle, som man aldrig nogensinde kommer til at gøre. Så tænker den her, den ligger vist lovlig væk, og ikke kaster væk. Fjerner lige for billedet af. Så er der en brugsforvirring med. Og så er der selve bilen. Prøver vi lige Peter Vandgaards gave endnu en gang. Hold op, de har tæppet godt fast. Sådan der. Og vi bliver nødt til at stoppe her, fordi bilen gider simpelthen ikke ud af kassen. Der lå lidt mere i kassen. Der var en binder plug med, som jeg var nede på gulvet, så ved jeg det. Og åbenbart så ligger man værktøj løst ind, det er god stil. Nå, der ligger en nøgle og en krydsnøgle og lidt umbragoer, som man alligevel aldrig bruger, fordi man har noget lækkert værktøj fra enten MIP, Traxxas eller Aeromax. Og så sidder vi fast med de her meget voldsomme strips. Og jo, man kan tage en bidtang, men ved du hvad, vi skal teste kniven i stedet for. Sådan her pakker man elegant en Team Associated dragbil op. Det er rigtig, rigtig nemt at arbejde med de her fløjltansker. Spiller tid.
Der har vi så dragbilen. Den er orange. Matte soft forklap. Sidder fast med bodypinsene. Det fede er så, bagdækkene er jo virkelig beefy. Og så er der fordækkene, som ligner cykelhjul, som de også skal gøre på en drag racing bil. Og for at det skal være ekstra scale, så står der rent faktisk størrelse på dækket. Jeg ved ikke, om det er til at se, men der står i hvert fald noget her, og så står der selvfølgelig associated på den anden side. Og det samme med bagdækkene, der står sgu også nogle dimensioner. Og for at det skal være helt scale korrekt, så er det de rigtige dimensioner, der står på dækket. Det er faktisk en meget fed detalje. De her dæk er ikke sat op til, eller de kan godt køre drag racing med. De kan godt køre drag racing med, men de kan også bruges til andet end bare at køre drag racing med. Hvilket godt kan være rart for en masse mennesker, fordi hvis du vælger at købe sådan en bil for knap 25-26 kroner, så vil du også kunne bruge den til andet end at bare køre lige ud. Og det kan den her ud af kassen. Piller vi lidt karossen af. Så har vi chassiset. Chassiset er bygget på en gammel short course, som Team Associates lavede, som rent faktisk var en meget anerkendt og god short course. Så det er en solid platform, vi har med at gøre her. Det skal man ikke være i tvivl om. Der sidder en servo oppe i front nu, lige inden vi går i gang med at gå for meget i detaljer, fordi det er første gang, jeg ser på chassiset også. Den er bagudtrukket, så der sidder ikke nogen kardange eller noget bælte, der kører til forhjulene. Så forhjulene, de spænder frit. Der sidder selvfølgelig kuglelejer i både foran og bagved. Det gør det gennem hele bilen. Der skal der gøre til en bil i den her klasse. Især når den også kommer med brushless, hvilket bevæger os ind på elektronikken. Så der har vi serveren, der sidder heroppe foran. Og det er en... Det er en serve. Så har vi ESC'en, som sidder her. Og vi har motoren, der sidder her. ESC'en er rated, så skulle køre med 2-3S, og det er motoren også. Så den her bil kan faktisk godt tage 3S ud af kassen. Dem af jer, der har set de her YouTube-videoer, hvor folk kører drag racing, der kører de jo på 2S og noget, der hedder non-prep. Det vil sige, at du må ikke have noget dækmiddel eller noget som helst andet, end at du bare lige kan varme dækkene op for at få bilen til at køre. Affjedringen er relativt blød, og jeg tænker igen, at den ikke er sat op til at skulle køre ren og skær livet, men også skulle kunne manøvre. Men den her bil, tænker jeg, at vi skal køre med, og vi skal køre livet, fordi vi har nok biler i butikken, som man kan manøvre med. Så kan man så godt have en, der er rigtig god til at køre livet, og så kan man have en anden, der er rigtig god til at køre på sand, og en tredje, der er rigtig god til at køre på jord, og en fjerde, der er rigtig god til at køre på bane, hvis det man kan lide sådan noget der. Ready elektronik, som der næsten altid sidder i Team Associates biler, hvilket fungerer meget godt, meget nemt at have med at gøre. Ligner lidt hobbyving, tror ikke det er hobbyving, men ligner lidt hobbyving. Og det samme med kalibreringsknappen sidder her på tænd og slå knappen, meget fedt. Jeg havde i at se, hvor det er, man skal gætte sig frem til, hvor fanden man skal kalibrere den hen. Det skal man så ikke herhenne. Støddæmperne er i aluminium, støddæmpetoppene er i plastik, og de er ikke gevindskåret. Det vil sige, skal du justere hårdheden på de her fjeder, så skulle du have de her plastikindsatser, som var i brugsforvirringen, som jeg har smidt ud, så skal jeg finde 30 sekunder om lidt. Så kan man gøre fjederingen hårdere. Man kan opgradere en masse på den, og det tænker jeg, at vi måske kommer til at gøre. Nu tænker jeg, at det vigtigste er, at vi får testet den ud af kassen. Jeg har rent faktisk bestilt nogle andre dæk med hjem til den. Jeg har også bestilt en anden karosse med hjem til den. Jeg tænker, den skal jeg måske lige have hentet. Altså, jeg har jo en forkærlighed til de her japanske JDM-biler. De klassiske 90'er japanske biler. Jeg skal ikke længere tilbage mod 80'erne. Jeg selv fra 91, og jeg kan godt lide at være i det årti. Og derfor så har jeg til mig selv valgt sådan en Proline Toyota Supra karosse, som skal sidde her. Der findes mange fede amerikanske modeller. Der findes en Nova, en Cuda, en Mustang, en Malibu, og så har de sikkert også flere, så der er lavet nogle rigtig, rigtig, rigtig fede karosser til de her non-prep drag racing biler. Og til mig, så er det Supran, der kommer til at gøre det. Jeg var meget i tvivl om, det skulle være Nova, men det endte med at være Supra. Så den karosse smider vi på. Derudover så kan man også skifte til Prolines Powerstroke affjeder. Prolines Powerstroke affjedring, så er der støddæmper og fjeder med. De har to fjeder i hver, og det er gevindskåret, så dem kan man hjemme lige justere hårdheden på. Og jeg tænker, at vi kommer til at gøre, bare for at kunne nørde med den. En tredje ting, jeg tænker, jeg vil skifte på min egen bil, det er dækkene. Jeg kan godt lide at have scala-look, så Proline laver de her
Hoosier dæk. Jeg ved ikke, om det er sådan udtales. Lad mig hakke noget på mig. Hoosier dæk. De er blevet lidt hvide at lægge den her pose, men dem tænker jeg gerne vil have på. Dels fordi der er den hvide skrift på, og hvis ikke andet har jeg set rigtig drag racing biler. Kører med de her dæk. For at skulle holde det skala korrekt, så kommer de her på bagved. Og så har vi de tynde af dem med riller, som du også gør på en rigtig drag racing bil, som vi skal have foran. Og de her dæk skal jo sidde på den fælg. Så til dem har jeg købt ProLines fælg til, der passer her 2,23 tommer bagved, og så er der 2,2 tommer til foran. Det er bare det, Team Associated. Det er 10 drag racing bil. Ud af kassen har den rent faktisk en okay kaross, faktisk. Den ligner en bil. Har dragwing på, ser meget fedt ud. Der sidder noget plastik herinde, der skal beskytte den. Jeg tænker, at vi piller af. Kan ikke gøre det med de her fløjlshandsker. Ikke fordi de er dårlige at arbejde med. De holder meget godt fast og fungerer helvede. Så nu får jeg ret bil. Og en anden ting, inden vi stopper. Der sidder en wheelie bar for at holde den nede. Og jeg ved, at man kan købe en masse skalaudstyr som en flad faldskærm og sådan noget. Jeg ved ikke, om den virker. Jeg regner ikke, om den virker. Men bare det her med, at der sidder en wheelie bar på, og den kan man justere i forhold til, hvor langt den nede den skal være, hvor meget du vil have, den går på baghjul, og hvor lidt du vil have, den går på baghjul. Jeg har set nogle af dem ud af kassen på 3S faktisk vinder på hovedet. Så selvom wheelie baren er der, så kan du rent faktisk godt kunne formå at skubbe den over, så den ryger på taget. Det bliver spændende at se, om vi ender på taget eller ikke. Det kunne være rigtig, rigtig ærgerligt at bruge så mange timer på at bygge en rigtig fed karosse, især en super karosse, og så riste den på taget. Det skal vi ikke ud i.